Gladsaxe Rådhus er bygget i tre etapper, 1935-1937 og 1950-1953, tegnet af arkitekt Vilhelm Lauritsen. Tredje etape med den karakteristiske cylindriske byrådssal og den nye indgang er fra 1985-86. I rådhushallen ved indgangen til byrådssalen har kunstneren Jens Birkemose løst en spændende udsmykningsopgave. Den skabte hurtig debat med hans abstrakt ekspressive malestil. En nænsom renovering i 2012 sikrede et bevaringsværdigt rådhus. På rådhusets gange ses dele af Robert Jakobsens store samling af afrikanske masker, som kommunen erhvervede i 1969. Rådhuspladsen fik sit nuværende udseende, da Gladsaxe Hovedbibliotek blev bygget og samlede pladsen med Robert Jakobsens springvand fra 1979 i folkemunde kaldet Cigarklipperen. Her ser vi også det gamle rådhusur.